Hævertrekant. I denne øvelse er spillerne sammen i grupper af 3 til 4 spillere. Øvelsen foregår på én banehalvdel. En spiller står ved den ene antenne tæt på nettet med en bold. En spiller står nede i banen klar til at modtage. Og 1 til 2 spillere hæver på skift. Byt position efter ca. 8 gentagelser. Spilleren ved antennen kaster en bold til spilleren, der modtager bolden frem mod nettet. Den anden spiller, hæveren, kommer løbende fra sin forsvarsposition og løber frem og hæver bolden ud til spilleren ved antennen. Bolden gribes, og øvelsen gentages. Kan laves med 2 bolde. Bold nummer 2 kastes direkte til hæveren, efter at bold nummer 1 er hævet. Der kan hæves med bakkerslag eller fingerslag. Øvelsen kan laves, hvor modtageren giver forskellige hævermeldinger. Øvelsen kan gøres sværere ved, at kasteren laver en smash i stedet for at kaste bolden i gang.